Masker samles op langs den dobbeltstrikkede kant fra ratiden. Strik først pinden ud i dobbeltstrik. Din første og sidste maske skal være ratmasker. Nu samles masker op i længden bag den sidste ratmaske. Til de første masker er det lettest at samle maskerne op med venstre pind og strik masken ret. Efterhånden kan du blot samle masken op med højre pind og strik den ret. Samle det ønskede antal masker op langs kanten. Slut opsamlingen af masker før den sidste maske. Nu skal maskerne samles op fra den midlertidige opslagning. Til det skal du bruge to hjælpepinde. Sæt ratsidens masker på den ene pind. Der skal være et ulige antal. Vend arbejdet om på vrangsiden. Sæt vrangsidens masker på den anden pind. Der skal være et lige antal. Nu kan du pille maskerne i restegarnet op. Strik dobbeltstrik ved skiftevis at strikke ret på den forreste pind. Og tag løst af som rang på den bagerste med garnet foran arbejdet. Nu kan du fortsætte med at strikke hen over kanterne og bagstykket. Første pind er på vrangsiden.